Technique of the Week nummer 4. Vibrato. Tremolo. Det berømte wah. Cowboy vibrato. Så den her vibrato, som så er en overtone vibrato, den er også en tremolo, fordi når vi lukker hånden om vores mundharpe, så sker der det, at volumen falder. Så wah er faktisk både en overtone vibrato og en tremolo på samme tid. Her den helt normale klang fra en mundharmonika, der ikke er lukket ind i en hånd. Og når vi så lukker vores hånd omkring mundharpen, så oplever man, at de helt lyse overtoner bliver forædlet væk. Vi holder, ligesom jeg har beskrevet i Technique of the Week 1, vi vil gerne lave et klangkammer her, ligesom hvis man lavede en snebold. Man behøver ikke gå sådan helt ind over her. Så tjekker man hele vejen rundt, er det tæt hele vejen rundt. Vi skal starte med ligesom at tænke, holder et stort æble her i vores højre hånd. Hånden har den her positur. Vi går sammen, kommer der, den er tæt hele vejen rundt. Når man så åbner en lille bitte smule, så en effekt, men også en klangbehandlingsmulighed. Mange af de mundharpspillere, som ligesom mig har spillet mundharp i alle mulige forskellige mikrofoner. Nogle gange synes vi, at vores mundharpe har en lidt for skarp klang i forhold til den sang, der bliver spillet. Så hvis du nu har den helt lukket, og den helt åbne, og så har en let behandlet, så der står en mikrofon her, peger den her vej, så placerer folk sig lidt ved siden af. Og så åbner de lidt til siden, sådan så at lyden først rammer min hånd, og så kan man på den måde behandle og forædle sin klang lidt. Så er der også mange, der bruger det som et værktøj til at gøre opmærksom på, den her tone er vigtig, eller nu starter der en dynamisk effekt. Et hurtigt wah. Når jeg går ind ad døren og hører en mundharpspiller lave et intonationsbøj og et flot wah, placeret rigtigt i forhold til mikrofonen, så sætter jeg mig ned. Jeg ved, der kommer andet godt. Og så fik jeg læsset lidt ekstra på. Det kommer vi ind på senere. Sprinkles af alt muligt små teknikker, der gør det hele stærkere. Bygget oven på det allervigtigste, som er fundamentet af den helt rene tone med en gode embouchure.